Vi har valgt vinduet som brandsikring og som muligt forskningsprojekt til en anden plads i idékonkurrencen, fordi at det er en idé, som her også bygger på et produkt, som findes alle steder i alle bygninger. Der skal formentlig laves en masse videreudvikling af den her idé, men potentialet er rigtig stort. Der vil være rigtig mange mennesker rundt omkring i Danmark, som vil kunne få et vindue, hvor de får en besked om, at der er brand, og hvor vinduet selv vil kunne reagere ved at lufte ud eller på anden måde hjælpe i brandsituationen, sådan at vi redder flere mennesker. Det synes vi er meget, meget oplagt, da der inden for dette felt ikke helt er, hvad skal man sige, udført nok forskning til, hvad det kan brandteknisk som redning og som varsling og som bekæmpelse osv. osv. Så det synes vi klart er en sikker tur. Men ideen er at bruge vindueselementet som et aktivt brandslukningsredskab, altså ved at bruge ventilationsmuligheder i vinduet. Og der har vi så set på det på den måde, at et vindue, det er jo en sekundær bygningsdel, som bliver udskiftet relativt tit, og det vil sige, at vinduet er ret interessant som hjemsted for en teknologisk udvikling. Om det lige er i den form, som forslagsstillerne har forestillet sig her, det ved jeg ikke. Men for eksempel er der også en mulighed for at koble varmegenvindingsanlæg til et vindueskomponent. Det bliver ikke nævnt i forslaget, men det er ret oplagt. Og derfor så hele ideen om at integrere ny teknologi i en komponent med forholdsvis kort levetid er virkelig interessant. Fordi man kan sige, at vinduet, det er der i stort set alle bygninger og alle rum. Så her er der virkelig et potentiale, plus at det er, uanset om det er nybyggeri eller det eksisterende byggeri, så hvis man får det vindue udviklet til at kunne en hel masse andet, end det kan i forvejen. Vi har set nogle tendenser til det. Der er en masse vinduer i dag, som kan bruges til både solafskærmning og til også til en eller anden form for ventilation. Og der ville det være oplagt, hvis man også kunne bruge det til enten at åbne eller lukke vinduerne, afhængig af, hvad det er, der er behov for i forbindelse med brand.